Hej Patrons, og velkommen til den her, min finger, og velkommen til den her video. Vi er i skole ved pause. Vi er pause i 5 minutter mere, 4 minutter mere. Ja, vi skal lige, okay, vi har lavet julepynt her, kan vi se. Vi har lavet den her, det er en gave. Så har vi lavet det herovre, det er meget flot. Her har vi gaveliste, det er julemands gaveliste, drenge og piger. Vi har artig og uartig liste. Så har vi julemandens opslagstavle her. Så har vi tidsplan og sådan noget der for, hvor julemanden han skal hen. Og vi har ønsker og dagens nisse og mødre, der har kysset med julemanden. Så har vi rigtig alle ønskesedlerne her. Ja, og sådan noget. Og så har vi gaver her. Det er lige meget. Og så her i vindueskarmen, der har vi vores flotte ting. Husk ikke at filme om, husk ikke. Ja, der har vi vores flotte juleting. Og I kan se toget deroppe. De kommer ud her selvfølgelig med gaver og sådan noget. Hele vejen. Og hvis juletræ, det havde vi også sidst vi filmede, men det blev aldrig til. Ja. Hvad skal vi med, Jacob? Kom herhen. Vi skal lige se, om der er noget. Vi skal ikke filme andre. Her havde vi vores flotte juleværksted før. I kan se, der er stadig lidt rester tilbage, men det var værktøj og sådan noget. Det skulle vi lige aflevere igen. I kan se, der er sådan lidt, ja. Ikke filme noget. Så ja, skal vi lige trække den her vej rundt, så kan vi lige se her. Det er vores flotte liste. Don't komme tæt på, fordi der er navne, så det er fint ikke. Jeg tror ikke, der kommer til mig. Ja. Men hvad har vi ellers? Skal vi lige se her? Vi har til syn af fra julemand. Er det ikke en flot julemand? Ja, jeg ved ikke engang, hvad skal jeg sige. Vi kan læse nogle af de her lister op. Vi har selvfølgelig bare... Ja, uartig listen. Det er Mikkel, det er Frederik fra Bente, det er Vinnies baby. Det er 8. klasse, Justin Bieber, Donald Trump, Jojo Siva, Tove, Folkene fra Djævleøen, Lars Preben, Anders fra Randers, Skovskideren og Toppigen. Og så har vi artig-listen her. Det er Kasper, det er Vinnie, det er Senia, 5. klasse, det er... Det kan jeg ikke læse. Det er Morten, det er Morten, det er Stine og det kan jeg heller ikke læse. Alex, nej det er Trine, Leila, 7A, BDG og Karina. Ja, så pas på det. Hvis du ikke vil med, vil du gerne med på YouTube. I'm already on YouTube, bitches. Okay. Nu skal vi sige det. Nej! Okay, her. Så har vi julemandens gaveliste. Vi har selvfølgelig skrevet pigerne herover og drengene herover og hvad de gerne vil have. Og det gider vi læse, der sygt mange. Vi kan læse nogle af de gode her. Vinnie vil gerne have en baby, og Louise vil gerne have lektier. Leila vil have 500.000 og sådan noget der. Og så har vi selvfølgelig kortet her, hvor de skal hen. Vi skal til Skagen, Jylland, herude hvor vi bor. Midtjylland, Samsø, Sjælland. Samsø skal det mest. Alt det der. Ja, men nu bliver vi nu slut, fordi vores team den starter. Nu vi skal danse, så jeg håber vi ses i næste video. Møgne, eller hvad man siger. Hej hej.